Vi får mange spørgsmål omkring kapseldannelse, og hvad er egentlig kapseldannelse omkring et brystimplantat? Ja, det er en fremmedlegemereaktion. Lige så snart man indopererer et fremmedlegeme, så kommer der en reaktion af en arvævsdannelse omkring implantatet eller fremmedlegemet, som det jo er. Og det betyder, at man med tiden kan risikere, at man får en kapseldannelse, som kan blive lige så tyk som en appelsinskal. En kapseldannelse er ikke farlig. En kapseldannelse giver nogle lokale gener, det vil sige, at implantatet bliver, eller brystet føles fastere og mere hårdt, og kan til sidst gøre ondt. Når man har fået en kapseldannelse, så bliver man desværre nødt til at foretage et kirurgisk indgreb, for kapslen skal fjernes. Man kan ikke give hverken medicin eller indsprøjtninger for at få den fjernet. Menta-implantater, som vi bruger på Aleris Hamlet, er kendt for at have en lavere kapselfrekvens end det gennemsnitlige brystimplantat. Vi ved ikke helt præcis, hvorfor man får en kapseldannelse. Men skulle du være så uheldig at få en kapseldannelse, så tilbyder vi et nyt implantat i de første 10 år efter indgrebet. Vi tilbyder også en fuld operation de første 5 år efter du har fået foretaget en brystforstørrende operation.